Jeg hedder Morten Nielsen. Jeg er CCO her hos Ellepot og har i dagligdagen ansvaret for vores kommercielle forretning. Hos Ellepot producerer vi maskiner, der laver miljørigtige og bæredygtige papirpotter til professionel planteproduktion i hele verden. Vi sælger til 130 lande. Vi har flere tusind maskiner stående i hele verden, og der bliver produceret ca. 10 milliarder ellepotter om året. Vi er i en branche, hvor der traditionelt set bliver brugt rigtig meget plastik. Ved at bruge papir i den her bæredygtige form og på vores maskiner, vil du i nogle tilfælde kunne spare op til 95% plastik. Hos Ellepot er vi ekstremt glade og stolte over, at vi har fået DI Sydvestjyllands initiativpris. Det er et cadeau og skulderklap til det, vi laver. At vi nu også er nomineret til den nationale pris ved Dansk Industri, er jo bare et endnu større skulderklap og en bekræftelse til os på, at vi er på rette vej, og at vi laver det rigtigt. Så selvom vi er i Vestjylland, så kan vi godt tillade os at glæde os rigtig meget over det, og det gør vi. Så vi er stolte.